Hej, og velkommen til Ventropolis Nyhederne. Og i dag, der skal vi tale om noget meget tragisk, der skete. En lille dreng, han er simpelthen faldet på sin cykel. Det skete, da en flok 9. klasse kom løbende ind i ham, og så faldt hans cykel på ham, og så sagde det. Og han har fået en meget slem hovedoverskræmme. Nå, til vejret. At det er meget skyet op ved Skagen, og I kan se, her der er Randers. Det er lidt begynder at komme sådan skyer over til det. Randers, det er ikke, men det er ikke på at komme vejen. Og længere nede her ved Sønderborg og Silkeborg, her, der er lidt skyet. Og Fyn, der er der solskin med skyer. Så det er bare eller godt for dem. Og vi kan se her, at i Sjælland, der er der også skyde, især lige her ved, lige der ved Ventropolis. Der er det rigtig skyde, og det er jo det, fordi vi slutter jo nemlig dagen her i dag med at synge alle sammen. Vi synger i kor. Vi synger Lille Lise, der synger vi i kor. Og heroppe ved Bornholm, der er der ved at komme orkan, så ja. Hvis I er på Bornholm, så flygt en vej ned til Saudi-Arabien. Det er godt. Og det er, fordi det er en meget kraftig orkan ved navn Dennis. Den er, altså vi har skalaen her, fra 10 her og 1 her. Så er orkanen Dennis, han er her, sådan imellem, hvis det her det er 5. Så er han sådan her på 3, 2,5. Så jeg vil flytte hele vejen fra herfra, fra Rødovre, hele vejen herned til Saudi-Arabien og videre til sporten. Hej og velkommen til sporten. I dag skal vi høre om nemlig Messi, som der driblede ud på banen og så lavede saksespark inde i målet. Og lige da der var han som simpelthen. Så der blev ikke dømt noget. Og videre til Messi igen. Messi har nemlig vundet i verdensmesterskabet. Han er blevet kåret som verdens bedste fodboldspiller. Og Ronaldo på en plads, som jeg ikke lige ved. Men det var så det for sporten i dag. Velkommen tilbage. Som sagt er det jo den sidste dag på Ventropolis, og det er rigtig tragisk. Vi lukker det hele ned i morgen. Så jeg håber, I alle sammen får en mega god dag. Og jeg har det virkelig dårligt med den lille dreng. Jeg håber, hans hovedskræmning får det bedre.